vælger mig til før først. Okay. Nu må jeg tage et mere. Sådan der. Vi vil gerne have lov til at introducere en helt særlig person til at synge den næste sang for os. Det er en mand, som har været væk fra scenen i et godt stykke tid. Men vi har alle sammen savnet ham. Roskilde, det er rigtig godt imod. Søren, Huss!